Hej, jeg hedder Emma, og jeg går på den sproglige linje her på AGS. Så i dag vil vi snakke lidt med nogle andre, der også går på linjen, og spørge lidt til, hvordan det er. Så film mig. Så hvad synes I er virkelig fedt ved den sproglige linje? Altså, det fede ved den sproglige linje er, at du får virkelig udviklet dig sprogligt, og samtidig med, at når du så er færdig med gymnasiet, så har du virkelig de her mange flere sproglige muligheder. Ja, og så er det bare sådan virkelig spændende at lære om de her forskellige kulturer, og der er altså rigtig meget, man lærer om verden generelt og om andre mennesker. Yeah. Hej, jeg hedder Annette Klustor, og jeg er underviser i historie og fransk her på Hadsund Gymnasiet. I undervisningen tager jeg afsat i en ny bog, der hedder Bonjour Lyon, og via den følger man en dansk pige, som tager til Frankrig, og som er på et års udveksling, og det vil sige, at hun oplever den franske kultur ret tæt på. Jeg prøver også at aktivere eleverne, sådan så de selv føler, at de kan sige noget, selvom sproget selvfølgelig ikke er så stort i starten. Hej, jeg hedder René, og jeg underviser i samfundsfag. Hvad vil det sige at være ung i dag? Hvad vil det sige at være ung ude i Europa? Det er blandt andet nogle af de ting, vi undersøger nærmere. Det kunne være sådan noget som kultur og identitet, og hvad har det af betydning for ungelivet? Vi arbejder blandt andet også med at diskutere og debattere i timerne. Det kunne for eksempel være udgangspunkt i det at være ung i Danmark og Europa. Så synes du, det er spændende at blive klogere på den verden, du lever i, hvad det vil sige at være ung i andre lande, så er samfundsfag et rigtig spændende fag for dig. Hi, my name's Kerry, and I work here at AGS. I teach in sport and English, and I have the line that is politics and English. In the English side, we look at what's happening in the world today, in all the English-speaking countries, and we look at what's going on, and we understand it with the use of material like books and poetry, etc. Bare rolig, jeg taler også dansk.